Så tusind tak til Careboarding. Skal vi lige give dem en ordentlig hånd og et hyl. Yes. Så lige her om et øjeblik, så prøver vi at genoptage et gammelt ritual til, hvordan man tænder hellig ild. Men først vil jeg lige sådan fortælle jer lidt om baggrunden for, hvorfor det overhovedet giver mening at forsøge at lave sådan nogle sære gamle ritualer i vores tid. Så jeg hedder Rune Jarnø, jeg er religionshistoriker, og så arbejder jeg med at se på animisme i vores egen kulturarv, og se på, hvordan vi kan bruge vores egen animistiske arv til måske at lave en form for kultur, der er lidt mindre ødelæggende for verden, end den vi har nu. Og der er en gammel profeti om verdens undergang, Ragnarok, som fortæller om, hvordan forbundetheden i verden, den bryder sammen, og de forskellige magter i verden, de udveksler ikke længere viden med hinanden, og gifter sig med hinanden, og hygger sig og får børn med hinanden og sådan noget. Men de mister forbundetheden og begynder at slås, og så bryder verden sammen. Sociale sammenhæng, det bryder sammen, og man isoleres i sin egen lille aggressive virkelighed, det vi kalder spejlkabinetter i dag. Ildjætten Surt går over verden med sit flammende sværd, og verden brænder. Asken Yggdrasil brænder. Og ilden er i virkeligheden en utrolig grundlæggende ting for menneskelig forbundethed. Der er dem, der mener, at vores kultur er opstået omkring ild, og endda vores kroppe er sådan evolutionært formet af ild, som kan gøre ting mere fordøjelige for vores kroppe og sådan noget. Alle teknologier i verden er i virkeligheden opstået af ild, man varmer et eller andet op for at gøre noget med det. Og der er sådan men vi har mistet forbindelsen med ild. Der er en amerikansk historiker, der hedder Stephen Pine, som taler om, at vi lever i noget, han kalder for Pyrocene, forbrændingsalderen, hvor at ilden er ikke længere noget, man kan lugte i de rum, hvor man er. Men alle de devices og al den energi, der er omkring os, den kommer jo fra ild et eller andet sted, en forbrænding et eller andet sted, men den er gået amok. Fordi vi er ude af kontakt med den. Og verden brænder jo helt bogstaveligt talt, kan man sige. Vi har i 2024 oplevet det første år, hvor vi har over 1,5 grads temperaturstigning i verden. Og det kunne man sige, det er fordi vi har mistet kontakt med ilden. Det er ildjætten Surt, der går amok. Så hvordan kan man genetablere kontakt med sådan noget som ild? Og det kan man jo gøre. Man kan mindst kalde på den kontakt. Og vores gamle animistiske kultur, den handler i høj grad om at bygge og opbygge forbundethed. Det handler dybest set om at bygge relation. Når man giver grød til nissen eller til nogle elverfolk, der bor i en høj, så er det fordi, man bygger en relation med dem, ikke også? Så når man drejer en højtidsild på den gamle måde, som vi vil gøre lige om lidt, så er det i virkeligheden, at man forsøger at bygge relation med ilden igen, kunne man sige. Man synger de her gamle ildbønner, og nogle af de her gamle ildbønner, de siger typisk sådan nogle ting: brænd godt og hold os varme, ikke også? Men ikke højere end som så, vel? Man ved, at ild er også pissefarlig. Det er livgivende, men det er også pissefarligt, så man taler næsten blidt til ilden i nogle af de her gamle bønner. Så ilden har været en urgammel forbinder, der forbinder os, også med hinanden. Man skaber et fællesskab, når man sidder omkring en ild og snakker. Man skaber et fællesskab, når man deler mad sammen, som man har tilberedt ved at varme den op. Så ild, det forbinder. Man har båret ild over land, hvis man gerne vil forbinde sig til nyt land. Når en ny tjenestepige på Sjælland i gamle dage kom til en gård, så har man taget en ild fra arnen omkring hende for at forbinde hende til det nye sted. Så julens højtidsild, det har været en rigtig, rigtig vigtig ting i den gamle dage. Så når den vilde jagt af mørke væsener, som bringer lyset i den mørke tid, når de bringer ilden ind igennem vores samfund, så er det en fornyet højtidslys, en fornyet energi, kunne man sige, en bøn om et frugtbart år ind i samfundet. Og det er jo dels det lys, der spejler, kunne man sige, lyset i vores årstider, der skifter. Så dermed så kalder det at bringe det lys, det kalder os også ind i forbundethed med det landskabscyklus, som vi bor i. Ikke?
Og frugtbarhed, det lyder sådan lidt mærkeligt i dag, men det betyder jo dybest set bare, at mennesket er i et livgivende og funktionelt forhold med det land, vi bor i. Og i vores tid, der kunne man jo sige, at frugtbarhed, det indebærer også, at vi bor i et rum, hvor vores hav, det ikke bliver en gul algesuppe af iltmangel, ikke også? Og hvor at vinterafgrøderne, de ikke bliver vasket af markerne på grund af klimaforandringer, og hvor der ikke er altså forårsfugle, der synger i december og sådan noget. Nu skal jeg lige finde det rigtigt. Så man kan sige, det at holde jul på den gamle måde, det at bære ild, det er jo også at kalde den motivation ind til os, at også vores samfund kan mande sig op til at forholde sig kompetent og aktivt til den verdens opretholde, den verden vi er i, og ikke lade den gå fuldstændig ned. Også. Så når vi kalder på ildens kraft, så er det dybest set at bringe os tilbage i, og bringe den tilbage i forbundethed med os, fordi den er faktisk lidt ved at gå amok, ikke også? Og så er der måske nogen, der kunne sige, jamen gør det så også det, at stå og lave sådan en ceremoni på Frederiksholms kanal. Og nej, der er jo ikke nogen sådan Harry Potter-trylleslag, som kan ændre, hvordan den vestlige verdens civilisation er ved at brænde hele verden af. Men det vi kan, ikke også, det er, at vi kan vække den motivation dybt nede i os og dybt nede i verden, at vi vil gerne kalde den her forbindelse tilbage. Så når man kan sige, at det er en bøn, vi sender med vores jul. Jul, den her urgamle fest, den handler jo netop om den her forbundethed med landskabet omkring os. Så det er, hvad det er at lave en højtidsild på den måde, som vi gør nu. Det er ilden, der giver os livet, og det er ilden, der taler med lyset, der skifter i vores landskab. Ja, så lad os kalde på den her gamle, livgivende og fornyende højtidsild, og lad os lave rum omkring dernede. Og nu vil jeg tage det her snuller ned, som HP og Lars og siger, man kan bruge til at lave den her. Og så skal vi have jord. Han har lært sig en af de her gamle ildbønner. Så hvis vi kan lave en cirkel omkring her, så går vi i gang nu med at kalde på den ild, der kommer helt ned fra rødderne. Der er ikke et eller andet syntetisk pjast, men den rigtige højtidsild. Så lad os gøre det nu.